Jamen, den her bog den handler meget selvfølgelig om mig, både som badmintonspiller, men også som person uden for banen. Jeg tror godt, man kan sige, at de sidste par år af min karriere og mit liv generelt har været turbulent på både godt og på ondt. Mest på godt. Og det her det var en helt unik mulighed for mig for at fortælle det, mens jeg står midt i det og kigger frem mod den sidste del af min karriere.